Det der er Benjamin Jørgen Sørensen med en besked til alle jeres små børn, der er under 18 år. Hvis I går hen til mig med et eller andet dårligt trick, som I lige har købt, så vil jeg ikke se det. Tværtimod vil jeg gerne se tricks, som er sjove. Hvis jeg kommer til at grine, eller hvis jeg øder jer i noget tid, så vil jeg meget gerne se det. Men hvis jeg lige har købt det, så vil jeg helst ikke se det lige med det samme. Øv jer en time eller 3 år, hvad ved jeg? Men ikke lige med det samme. Der er en grænse. I skader familier over hele verden. Og gingivitis rammer børn konstant. Hvis vi kunne udrydde gingivitis, så har studier vist, at lyksaligheden, jeg er dum i dag, vil stige med 3.478%. Så hvis vi går Ginger, som har der Gustav Ginger Magic, der er stolt af det, ikke også? Mennesker. Så vil vi faktisk få det bedre alle sammen. Det er Benjamin Jørgen Sørensen, der siger køb Kokjo. Det kan være, de vil sponsorere mig på et tidspunkt.